det er fedt at gå på Nordfyns efterskole, fordi der er så meget fællesskab, og fordi alle er gode mod alle. Hvis jeg skulle beskrive Nordfyns efterskole med tre ord, så ville jeg, tror jeg, jeg vil sige tryghed, fællesskab og udvikling. Jeg tror, jeg får det nemmere på mit gymnasium, fordi jeg har virkelig fået en udvikling i at møde nye mennesker. Jeg synes, det er fedt, at Nordfyns efterskole ikke er så stor, så man lærer alle at kende og går her. Det har hjulpet mig til at udvikle min identitet. Det har udviklet mine personlige grænser, sociale grænser, og det har hjulpet mig med at hvile med mig selv. Jeg synes, det er mega fedt at gå på Nordfyns efterskole, fordi der er plads til at udvikle sig og være den, man er, og at lærerne lytter mega meget til en, og vi hygger os bare virkelig meget.